Ui. Ja, der er mange myg. Nå ja, mand. Kæmpe og... Mine damer og herrer, velkommen til. Endnu en tur i shelter. Denne gang i et meget større og flottere selskab, okay, end jeg plejer. Mm. Simpelthen sammen med Page 4, som jo, nu snakker jeg som om I ikke er her, er et boyband, der stoppede i 2018. Ja. Nu er I tilbage. I er blevet genforenet. Det er yes. Og så er I rækket ud til mig, fordi vi jo kender hinanden alle sammen. Mm. Og lige spurgt, Rasmus, kan du ikke arrangere en lille tur? Hvor vi lige bliver øjstet sammen. Teambuilding. Teambuilding. Præcis. Så det er det, vi skal her det næste døgn. Det her, det er Stefan. Det er Pelle. Det er Jonas. Og det er Laurits. Og så er der mig. Jeg hedder Rasmus. Hvis vi klapper meget, så er det myggende. Så er det myggende. Ja, der er sat noget mange myggende. De er aggressive. Prøv at se den der kæmpe bilde der. I er meget, meget. Og vi har ikke myggespørg. Der er dyrhævde. Der er dyrhævde. I shelterture, og vi er ikke i et bur. Nej, vi er frie fugle. Jeg tænkte nok, at det ville gå sådan, at vi endte med at købe Kaffe. Den der. Så jeg har taget lidt med, direkte importeret fra min veninde Kao fra Nepal. Hele kaffebønner fra Nepal her, ikke? Og så har jeg importeret selv fra Vietnam. Altså vietnamesiske kaffefiltre. Ah. Der er bare det problem. Jeg ved ikke, om der er nogen, der vil gætte. Hvad de er ikke blevet kværnet. De er ikke blevet kværnet. Så nu får vi en håndfuld hver. Og så på 10 minutter ser vi, hvad man kan finde af ting og sager. For at få kværnet den bedste kaffe. Den skal kunne drikkes, det skal smage godt. Og det er altså til de her filtre. Har vi noget kværnet dem i, eller det er bare... Det er det, vi skal finde ud af, jo. Okay. Ingenting. Jeg stiller en tallerken klar. Hvad fanden? Tiden er i gang. Undskyld, kan jeg er tiden i gang? Yes, tiden er i gang. Jeg stiller en tallerken klar, og så lægger man sit kaffe, når man er klar på det. Ja, tak. Okay, vi kører. Så er der altså konkurrence i gang her. Jeg tænker, jeg så lynhurtigt, at der var noget sten hernede. Det er lidt klamo. Vi går alle sammen med sten. Den er kop, ja. I bunden her, der er der også sådan en lille skål. Og så har jeg fundet sådan en rund sten, som passer perfekt ned i. Altså, der er røv mange myg. Det er bare den største sten. Hvad har du taget ved? Kæmpe sten. Nu er det ølknust kaffe. What the? Det er ølknust kaffe. Har I fået det for? Eller... Det er fuldstændig perfekt kværnet kaffe, det her. Jo. Du har fået det fandme. Ej, der er gået hul! Nej. Jeg tror, det er nok til en rigtig god kop kaffe, det her. Og så kører du bare op, sig lige til en halv centimeter fra kanten. Lidt mere. Sådan. Ja. Sådan der. Yes. Og så over Joneses. Yes. Sådan. Så laver vi lige to gange. Yes. Spændende. Sådan. Jeg skulle også godt lige putte lidt mere i den der. Lidt mere? Yes. Det ligner sådan noget mose. Oh. Det ser totalt mose. Så kom op. Ind i drikker. Har du smagt? Ja, det smager. Mælk! Ej, lov, så tog den uden skruelåg alligevel. Ej, du har mælk med. Nej. Det ligner mosevand. Jamen, jeg har smagt min, det smager mosevand. Ej, det smager vand. Det smager vand med en lille smule kaffe i. Ad for helvede. Hvad mener du faktisk? Altså, jeg vil sige, jeg synes, det er synd, de gode bønner går til spil, men ja. Det er en fed leg, du har taget med. Tak. Det vil jeg sige. Er vi rystet mere sammen nu? Mine er lidt tykke. Jeg synes, det var første step, så tror jeg. Det er helt vildt. I er vi bedre nu? Er vi mere together nu? Kan I mærke det? Der var ikke så meget time over det. Jamen, jeg har brugt en kaffe, jo. Vi var modstandere. Jeg lyder kaffen her. Ja, det er det. Så har vi det sammen. Men kan du huske det en gang? Vi skal have team op at køre. Vi skal være et team. Jamen, jeg finder på noget. Jeg kan huske den gang, jeg tog en sten og kværnede kaffe, og så stod vi og...
Skål. Skål. Tak for at være med på tur. Og velkommen til. Kan I mærke allerede nu, der er I begyndt at være rystet mere sammen. I er nede i gear. Jeg mærker det faktisk. Ja. Lækkert. Så laver vi sgu... Hold kæft, man kan ikke skære kartofler med den her. Så laver vi lille grøntsager. Lidt mad, ikke? Men det er jo sjovt, hvordan det sådan... Altså, man skal virkelig ikke undervurdere, hvor lang tid det kan tage at lave mad i sådan noget her. Det tager sindssygt lang tid. Og de her kartofler kommer også til at tage rigtig lang tid at lave. Det tror jeg også. Altså nu når vi laver dem i foliebakke. Jo. Vi smider dem i foliebakke. Lidt smør. Vil du sidde her? Det vil jeg gerne. Skal du have. Det er bare fordi, at der er et søm i nemlig. Nå for helvede, så man kan ikke rykke den længere. Jamen jeg tager den her ud så. Okay. Hvis du bare sørger for at presse ned, ja. Lige om lidt, så siger det bare. Kartoflerne, de er sgu lagt på. De hygger sig derovre. Det gør de. Ja. Nu fikser vi lige lidt tomater. Op i en foliebak, salt og peber, smør, og så venter vi lige med at putte det på bålet, men inden vi spiser, så ryger de også over. Så bliver det lækkert. Ej, osten står ud. Er du sindssyg, mand? Osten står ud. Fuck, den står ud. Kan vi lege noget, hva'? Sindssygt god. Ja. Jeg må bede om noget ketchup. Og du får vegetardellerne dog. Har du, har du ikke tallerken med? Har du ikke? Nå. Nej. Men det er da fint nok, det her. Så skal du ikke vaske noget op, når du kommer hjem. Det er genialt. Peter på bernæsen. Ej, hvor den får. Men I kan også smage af tomaterne. Altså, de kunne godt have fået mere, jo. Nu har vi fået lækker mad. God mad. Kan jeg sidde? Du kan sidde med den. Ja, jeg kan sidde her. Så kom. Nu har vi fået lækker mad. Jeg har taget en lille dessert med. Ja. Af to årsager. Den ene er, lige nu, der er vi ude i naturen. Mm. Man kan jo ikke have is med herude. Nej. Og lige nu, der er der en dansker ude i rummet. Yes! Der kan man ikke have is med. Yes. Så jeg har taget kan man ikke det? Frysetørret is med. Yes! Astronautis! Astronautis! Vi skal astronautis! Ah, det er godt. Ja. Nå, det er frysetørret is. Det er frysetørret. Det er space food. Ej, hvor det godt. Space food. Der er med chokolade. Og der er med vanilje. Nej, hvor er det godt. Sådan. What the fuck? Jeg har ikke prøvet det selv. Ej, det er nemlig heller ikke. Jeg er altid gerne med det. Det er sjovt. Ja, okay. Hvad siger duften der? Prøv lige at se her. Jamen, det lugter is. Det lugter lidt is. Okay. Det er sådan nogle... Det er vanilje. Skal du have en? Chokolade. Chokolade, Peter. Okay, ikke nogen chokolade. Peter, prøv. Jeg tager den alene. Jamen, jeg kan prøve også lige en chokolade her. Skal vi sige 1, 2, 3? Ja, vi kører. Det er ligesom noget, man fik hjemme hos sin farmor. Det er sådan en rutebil. Det her rutebil, jeg har en rutebil. Det er sgu ikke helt dårligt. Er det krig, altså, det smager faktisk godt. Det er sådan en luft med smag. Ej, genialt. Tak, tak, tak. Ah, det er årets den der. Ja, tak. Lille ting. Årets turguide, eller lejerskolen hedder. Hvad kalder vi det? Sig du ikke havde mig. Kom nu. Jeg tror du havde mig, baby. Kom nu. Sig du ikke havde mig. Synes du jeg ligner en der er lavet af sten. Ja, jeg troede at du var den eneste en. Ja, det eneste du vil bare gør mig til grin. Sangene, de handler om dig. Ja, det mener jeg virkelig. Ja, fortæl mig, det bare er en leg. For jeg tror, du havde mig, baby. Er det sangene? Ja, det mener jeg. Tak for afslutningen. Ja, det er Rasmus Lort. Rasmus er heldig. Smoke. Det sagde du Rasmus på lort. Rasmus på lort. Hvad fanden siger I, mand? Dreng, det er jo teambuilding det her, ikke? Ja. Nu skal vi lære at kommunikere. Så, vi har alle sammen været ude og gemme et stykke pap i skoven, imens det var lyst. Og så giver vi så hinanden de her koordinater, så kan vi finde hinandens stykker pap. Ja. Hvis ikke man kan finde det, så skal vedkommende, der har gemt pappet,
lige ud og hjælpe. Mm. Sådan så man ikke bare snyder hinanden og fucker fordi hinanden. Fordi den er løgeren. Det er meget, meget mørkt. Altså vi kan intet se, hvis vi slukker dem her. Fuldstændig mørkt. Også fordi man ved ikke, hvad der gemmer sig. Om der står en eller anden mand bag et træ der. Nej, det gør der ikke. Det gør der ikke. Det er kun også ud i skoven. Eller Slenderman, eller hvad fanden der nu kan være herude. Ah, Peter, du starter. Du starter. Farvel. God fornøjelse. Peter, husk, det er max 100 meter væk. Ja. Okay, tager du tid i år? Den her, den er lidt anderledes. Fordi du har ikke lavet noter endnu. Nej. Du vil sende dem undervejs. Jeg vil sende dem live. Det er fuldstændig modbydeligt. Okay. Jeg har fået første sms, hvor der står lige ud. Okay, ind ad den sti, som jeg peger på. Små 200 skridt til højre. Skal vi til højre nu? Fuck, jeg hader det her. Jeg hader det. Det ser ud som at være med en gyserfilm, det her. Rask, du skal gå bedst for enden, hvor den står en bugt. Wow, er det her? Nej. Fuck, man. Fuck, der står et gammelt træ så smukt. Oppe, ikke nede. Fuck. I første træ til højre for stuen finder vi posten. Det kunne muligvis godt være her. Oppe, ikke nede. Oppe, ikke nede. Ej, han mener sådan opad. Altså, hvis de kommer og chokker mig nu. Okay, venstre. De fucker mig så sindssygt op lige om lidt, så står de foran mig. Nu bliver der skrevet, okay, er du klar? Jeg fandt det. Yes. Nej, hvor er der langt tilbage. Ej, hvis jeg lige pludselig møder på et eller andet nu, så går jeg fuldstændig amok. Der, yes. Lad det op. Lad lige det op. Der. Nej. Jeg har det! Et ødelagt træ. Der er et ødelagt træ her. Forbi et meget ødelagt træ, og find puslespilspringen på et træ tæt på. På et træ tæt på. Når du ser skikkelsen. Hvad fanden er det for en skikkelse? Skikkelsen. Yay! Okay, fuck det her. Fuck. Så. Okay, vi må tilbage. Jamen, jeg er jo godt det ødelagte, og fuck, man. Det træer er vokset sammen, det ved jeg godt, hvor jeg det her. På venstre hånd, imellem dem. Hvor fanden der? Det er der. Jeg har den! Ej, høj nederen! Høj kæft, hvor var jeg bange! Så kan du se, der er en sti. Prøv at følge den. Gå lige ud i venstre side af baghjulet, så kommer du på hovedstien. Gå 16 meter til venstre på hovedstien. Okay, vi er på hovedstien nu. Man kan ikke se noget. 3, 4, 5, 6. Gå lige ud, indtil du finder et tyndt træ med et bugt for neden. Et lille træ med et bugt for neden. Ah, fundet. Yes. Haps. Okay, så er det bare at komme tilbage. Er jeg ude på hovedstenen? Nej, det må jeg det her. I gik med og knækkede. Ej, nej! Jo, vi gjorde. Vi står lige her. Ja, det er video. Fuck mig, mand! Fuck, hvor er du syg! Nej. Nej. Det var fordi, han troede, vi alle sammen stod her. Fucking... Ej, Jones, for helvede. Okay. Men heldigvis, så fik du jo chokket, mens du stod sammen med os. Det kan man sige. Der ville aldrig ske noget. Du stod ikke derude alene.
Men det var det værste, det var ham gående. Men, og ved du, hvad det værste er? Du havde bare intention om at komme tilbage til hytten. Du gik jeg lige forbi. Ja, dude. Du gik den der vej. Fuck, jeg elsker det. Ras, tænd lige kameraet. Hvad nu, hvis jeg kan se dig på videoen? Sådan. Shit, det var nøjeren. Det er teamwork. Ja, det er teamwork. High five. Godt arbejde. High five, Jones. Jeg giver en Jones, krammer, ikke mand. Det der, Jones. Jeg skal klar til en at putte. Vi har lige kigget lidt på noget footage og sådan noget. Peter, han er nøjeren. Så starter vi lige lidt bacon, og så lidt æg, lidt vegetarfrikadeller til Laurits, og så er der morgen, mand. Altså, den er blevet sådan helt crisp, er den. Den bare lige 2-3 sekunder på åben ild der, så. Det er godt ud, altså. Boom. Jeg tror, det er første gang, jeg nogensinde har fået æg og bacon med mayo og ketchup i en tortilla wrap. Men det er sygt lækkert. Det smager røv. Er det godt med mayo i? Mm. Bacon wrap. Mm. Lav, det skal næsten filmes, det der. God lille start. Lavet, han står lige nu og prøver at fjerne ketchup fra hans bukser. Er det blevet værre? Det er blevet værre. Så er vi der. Så er vi der. I er blevet rystet sammen. Ah, vi er meget, så... Altså, I er et band igen. Lav er ude, men ellers... Lav kommer der. Kæft, vi har aldrig haft det bedre. Der er teamwork. Og det er heller ikke. Tak for, at I er med på tur. Ja, selvfølgelig. Virkelig, den blev sat på prøve her i nat. Ja, det var nøjeren. Ja, der var noget snorkeri og... Ja, men det gik. Det gik. Vi snakkede om, det er uhyggeligt. Nej, det var også nøjeren. Ja, det var også uhyggeligt. Men prøv at høre, nu er I klar til at indtage scenerne igen. Indtage Spotify, Apple Music, det hele. Hør deres musik, tag til deres koncerter, drenge. Det er pisse fedt. Tak for turen, Allan. Vi er der, mand. Allan, du rydder op. Okay, I får hende her. Allan, du rydder op. Jeg rydder op. Vi ses, mand. Vi ses. Let's go! Team Bill.